En 3 meter høj skinnende stiletsko af gryder og grydelåg, en lysekrone skabt af tusindvis af OB-tamponer og en helikopter beklædt med farvestrålende strussefjer. Det er en ny særudstilling på Aarhus, Textures of Life. Den har 17 store installationer, der starter med en karusel, som får sin egen energi ved samarbejde. Det er en udstilling, som vi har haft store forventninger til. Både fordi Jonas Vasconcelos altså er en af de virkelig førende kunstnerne i verden lige nu, men også fordi det har været en meget kompære at få til. Om lidt så skal både Joanna og Pernille, som er kurator for utstillingen her på Aarhus, vise jer rundt. Men dette er jo en utstilling, som er omfattende. Blandt andet så har vi jo det her bak oss, over oss og under oss, Valkyrien Rand, som er et specialbestilt verk til Aarhus. Så det er altså lavet til Aarhus. Det er ikke sådan, at det tilfældigvis passer ind i Aarhus, men det er lavet til Aarhus. Det her er den portugisiske kunstner Joana Vasconcelos soloudstilling Textures of Life. Og et af hovedværkerne på udstillingen er Marilyn, stiletskoen her, skabt i gryder og grydelåg. Og Vasconcelos arbejder med køn, femininitet, arbejder med stereotype kønsroller, og gryderne, som formår en sko her, er et godt billede på, at den moderne kvinde kan føle sig fanget i to poler, både imod forventningen om at skulle stå i køkkenet, kvindens plads er i køkkenet, men samtidig også ideen om, at kvinden skal agere sexkilling. Så hele den her transformation og hele den her spændvidde imellem A til Z er altså nogle af de temaer, som bliver diskuteret i udstillingen her. Spændende ting, hvor folk kan være lidt aktive, må man sige, i den her udstilling. Ja, det er der. Der er rigtig mange ting, som appellerer til, at man selv tager del i det, og der er rigtig mange elementer brugt fra hverdagen. Og det er elementer, som alle sammen er nogen, vi kender, tamponer, slips, gryder, føntøj og så videre. Og det er fordi, at når hun tvinger sit fokus ind på et hjemligt miljø, så taler hun mere direkte til os. Men så tvister hun funktionen på de her ting, vi kender, og giver dem et helt nyt udtryk. Og det skulle så gerne gøre, at vi går tilbage og kigger på vores eget hjemlige miljø og vores egen kontekst på en ny og anderledes måde. Hvor længe kan man se den her udstilling her på Aarhus? Den kan man se frem til 19. februar 2017.